Hej, velkommen her i Pedellens værksted. Jeg er i gang med at skal lave en selvfed stang her. Og det er sådan ud fra min opfattelse af, at det siger at være lærer. Man skal jo ikke være ung med de unge, men derfor kan man godt have en forståelse for ungdomskulturen. Og derfor har jeg tænkt mig, at jeg også godt vil have sådan en selvfed stang. Så derfor har jeg her taget et kamera med, som jeg skal have monteret her yderst på stangen her. Og så kan man jo ikke rigtig nå at trykke den, fordi stangen er så lang. Og den er så lang, fordi man skal have det hele med. Så har jeg tænkt mig, at jeg har min mobiltelefon. Den monterer jeg herinde. Og så har jeg, skal jeg skulle følge ringe til kameraet herude. Og så sætter jeg en telefon herude, som kan ringes hertil. Og så det er vist det, der hedder fotosyntese. En vigtig ting for at kunne være en god lærer, det er, at man er dygtig til at kommunikere. Og det kræver, at man har gode sanser. Og jeg mener jo, at jeg har nogle ører, der gør, at jeg hører alt, hvad der foregår lokalet. Selv undertonerne, det elever, der siger, hører jeg. Og jeg ser jo alle elever. Og det er vigtigt, at elever de føler sig set. Men med mine øjne, der kan de også bare vide, at de bliver set. Og hertil kommer så min måde at bruge mit sprog på, når jeg kommunikerer med eleverne. Så taler jeg jo så englesødt. Der er ikke nogen som helst elever, der har oplevet, at jeg har sat tænderne i dem og bidt halspulsårene over på den. Stille og roligt nede på jorden. Hun laver madpakker. Hun har nogle mega seje dyreøringe. Hun er sød. Hun er rar. Hun har sin hund med i skole. Også nogle gange sin mand. Hun er betænksom. Else er årets lærer. Hun er årets mor. Jamen altså den primære grund, det må simpelthen være fordi, når jeg står her på tavlen og underviser, så har eleverne noget rigtig pænt, de kan sidde og kigge på. Men ja, altså, så oven i det, så kan man jo sige, at min undervisning bare er altid utrolig spændende og varieret. Altså 3. Y, de elsker, når vi rigtig nørder biologi. De kan simpelthen ikke få nok af proteinsyntesen og enzymers tertiærstruktur og genregulering på kromatinniveau. Og det er jo simpelthen fordi, jeg får det formidlet så spændende og konkret, at de bare med det samme kan se, hvad de skal bruge den viden til. Og så vil de jo bare have mere. Og så kan det måske også godt være, fordi jeg har sådan en lille trick, jeg bruger til at få elever til at stemme på mig til årets lærer. Og det går simpelthen ud på, at man skal være flinkheden selv. Så når eleverne de kommer og siger, at der er en aflevering, de ikke har fået lavet, så plejer jeg bare at sige til dem, ved hvad, det skal I ikke tænke på. Pyt med det. Og I har også alt for mange af de afleveringer. At ledelsen så kommer og putter dem i skrivestue og forlanger, at de skal skrive, ja, altså, det kan jeg jo ikke gøre. Og så i timerne, der lægger jeg op til, at alt det skal være frivilligt. Så alt det vi laver, det er frivilligt, så det giver jo eleverne den mulighed, at de kan gå på Facebook og Twitter og Netflix, eller hvad de nu synes. Og ved I hvad? Det kan elever altså bare rigtig godt lide. Hej Torben. Er du virkelig årets lærer? Du siger det så. Følg mig. Oh my god. Det hele er der. Mirakel. Virkelig beskyttet. Hvordan er gået? Morten har ikke alle ølene. Frygt ikke. Hey, der er en HF-frø. Hvad sagde så? Mester, hvad skal vi gøre med denne fortabte frø? Brødre, hvis din højre hånd bringer dig til fald, hug den af og kast den væk. Lad den stork, som ikke selv var nervøs som frø, sprøjte først. Det er sgu da ret.
Jeg forstår simpelthen ikke AT. Det er bare så svært. Det er umuligt. Klasse, må jeg høre de 8 AT-bud? Teoretisk, praktisk, diakron, synkron, empirisk, formel, kvantitativ, kvalitativ, eksperimentel, observationel, kausal, intentionel, ideografisk, nomotetisk, faktuel, normativ. Jeg forstår endelig AT nu. Der er sket en kæmpe åbenbaring for mig. AT, det var mit yndlingsfag. Jeg forstår virkelig ikke, hvorfor regeringen de gerne vil afskaffe det. Det er bare sådan et godt fag.